Hej YouTube, og jamen det her det er jo min kanal, som sagt. Og det her det bliver så min primære intro med min dude her. Du må godt tale. Goddag. Goddag, kom den lige. Og så det er ham jeg kommer til at spille LOL med, og spille Counter med, og alt det der. Sidde og spille og hygge, og det bliver hygge. Ja, det bliver bare fedt mands bag. Og så vi kommer nok til at finde noget LOL, Ranked og Normal og sådan noget. Og ja, men der bliver også lige lagt en video op mens, i det her samlet. Men det her det bliver sådan min primære intro sammen med ham. Og vi kommer til at sådan skiftes til at lægge noget ind, så det kommer til at blive sådan delvis forskellige skærme, I kommer til at se på. Først så bliver det hans, så bliver det min og sådan noget. Det er forskellige, for at gøre det lidt mere forandring i det, i stedet for at det er bare den samme skærm, der bare er røgsig at kigge på. Nå, men det var bare lige det. Vi ses. Hej! Vel? Hej YouTube. Der er YouTube. I dag der skal vi kraften spille noget LOL. Det er Bordaali. Jeg er Isro. Jeg skal starte med at sige, at jeg er ny på den her kanal. Ja, det er faktisk min kanal, og han er med på den. Fordi at vi sådan, begge to godt kunne tænke os at lave nogle videoer med LOL og sådan noget. Og så tænkte vi, hvorfor så ikke gøre det sammen? Præcis. Han gad jo godt at lave YouTube, og han har fået lige en ny computer, og det har jeg også. Så passer det jo fint. Det er jo perfekt. Det er da bare fint. Jeg skal spille noget Nottingham Isro, og han spiller noget Dragon Blade Talon. Ja, det er standard. Er det egentlig dig, der er midt? Ja, det er det fandme. Jeg håber da ikke, at hun går midt, så. Ej, så er der i hvert fald noget galt. Prøv at forestille dig, hvis man gik singet med. Det var fandme være hjernedødt. Jeg tror faktisk, det virker godt egentlig. Nå, men nu går vi kraftigt med i gang. Den der gift, den må da egentlig være sådan pæn OP late game midt. Ja, fanden skal jeg købe? Jeg køber bare den der Dunks Blade. Prøv lige at kigge på min attack speed. Nej, min attack damage er den ikke nice? Attack speed er sådan. Jo, den er pænt fed. Hvad er din egentlig på? Eller hvad har du egentlig? Nej, du har en 69. 69. Men du har til gengæld også armor. Ej, okay. Ja, okay. Nej, jeg har ikke armor, men du har til gengæld købt noget, som så gør sådan... Welcome to Summoner's Rift. No time to waste. Nå jo, din lillebror skulle egentlig ikke med i samtalen. Nej, vi klarer sådan. Okay. Mikken, den skal ikke larme. Det bliver ulykke. Over here. Gå væk. Det skal sgu nok blive hyggeligt, det her. Gå. Går væk. Boss. Jamen, jeg skal jo skynde mig at skrive for fanden. Gå væk. Gå, boss. Ja, okay. Hvad fanden? Det er fandme godt, det her. Og til nogen af jer, der spørger, jeg er level 30, EU Vest. Bøs. Og du, jeg tror faktisk, det var flere wins end mig, har du ikke? Jo, jeg har 800 wins og sådan noget. Nej, du har 700. Nej, jeg har sådan, i alt har jeg noget med 800. Nå, ja. Og jeg spiller ikke så meget ranked, så jeg kun ikke bruger så jeg ved det. Ja, det er sgu. Det er ikke så godt, men fucking det. Prøv hold nu kæft, du er da en højere end mig, tror jeg. Er du ikke? Nej, det er du sgu ikke engang. Jo, det er du sgu. Du skal lige kende den over mig. Sådan der. Nice. Jeg står bare lidt rundt. Det bliver fandme hyggeligt, det her. Det er brutalt. Og jeg er også level 30 og har 500 wins. Og påner med Talon, hvis jeg kan få lov til det, at de noobs vi kommer med i Ranked. Nå, ja. Og bare så ved det, så I ikke lige skriver, fuck hvor er dårlig. Jeg er ikke så god til at lade det. Nej, det har jeg godt lagt mærke til. Så det er fint nok. Forstår lige meget. Kan du ikke godt bede din lillebror om at lade mig sende last it? Han løber bare rundt med hvad hedder det? Han ved jo ikke, hvad last it er jo. Og han waster bare mana på det jo. Før eller sådan der har han jo ikke med mana, så kan han ikke gøre det. Og ja, jeg bruger meget mana på mine minions, altså på min Q. Fordi at den koster ikke så meget. Den kan nok være bedre. Fordi det kan han jo. Det kan han jo. Altså. Fuck det hjernet, jeg har allerede 11 minions. Okay, det er ikke så godt. Det er ikke så godt til sammenhæng, at de professionelle, de har sådan 50 bare, når de er 4 minutter endgame.
Over here. Og hvis I kan høre en, der sidder og snakker i baggrunden, så er det fordi, at jeg holder lagen lige nu sammen med... Ikke sammen med ham her, men en af mine andre venner. Det kunne da også have været her nice. Så hvis han sidder og snakker lidt i baggrunden, ja, så det... Ja, det må I bare tage hensynning til jo. Han har sagt, at han godt vil være stille, men hvis der er et eller andet, der vil switche hjem. Sounds dangerous. Ja. I'm in. Fuck, min fang går for lidt dyr. Hvad fanden er det egentlig, du så spiller? Men nu kommer Master lige. Hvad siger du? No time to Master waste. lige. Di. Okay. Wow, hvad? Get owned. Fuck, jeg troede lige Master der. Jeg fik ham det. Halleluja. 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 Yeah. Jamen, Nej, nu er jeg alene med min lillebror. det er sgu da bedre end det andet. Jeg vil have en Diana på holdet. Time to get our hands dirty. Ja, An ally has been det kunne du nok tænke, der var. Men det får du ikke. Nej. Ej, oh my... double Ej, nu må det til at stoppe. Nej, det er da bare... Det er bare ulækkert, det der. For jeg kan godt lide... Det er sådan... Du har bare sådan en 1-0-0-0. Og så 16 minions. Jeg har bare en 2-0-0. 20 minions. Og alle undtagen... I'm in. Alle undtagen, der er mig feeder. Okay, det er så ikke feed, vel, men det er sådan... I forhold til hvad jeg plejer sådan at spille med, så er det feed. Time to strike. Men det er jo lige meget. Det er lige meget. Vinder bare. Du ved, Får bare lidt kill igen. Fuldstændig meget. Got it. godt. Det er lige meget. Altså om de feeder vi vinder alligevel. Og det kan godt ske, at mit billede det ser lidt fucked ud i starten. Ja, men det game der er det pis godt. Men i late game, der fucker det. Knæpper det sødt rød. Det er ligesom mit. Der får det analsex af det hele. Mit det, og det ser bare helt vildt fucked up ud, men det er virkelig bare OP. Det har du også godt set. Der er mange der sådan skriver, what the fuck, til mit billede. Og at jeg bare skal fuck af helvede til, men så late game der smadrer jeg dem bare. Jeg kan godt lide ranked, dem har vi bare tabt de to sidste, og så normal der smadrer vi dem bare. Ja. Det er sådan lidt epic. Prøv at se, jeg kan tage hende med lukkede øjne. Er I klar? This way. Okay, nok ikke lige nogen af hente toweret. Så kan jeg i hvert fald ikke med lukkede øjne, så tør jeg ikke. Skal jeg komme bot lige at tage 2? an enemy has been slain. Altså hvis du ikke står... Nej, okay, du har vist også brug for lidt hjælp med det mana du har. Hvad finder Altså, jeg kan i hvert fald godt tage af regel eller miss. Når de ikke har noget mana, så bliver det too easy. sådan. Så er det sagt. Simpelthen. Time to get our hands dirty. Nej. Hvor kan Gas- han meditere? Nej, du kan ikke have meditere. Fuck, jeg dør. Nej. Væk. Got it. Nej, skill. Get owned by troll, man. 7-0. No problem. 2000 G. Fuck, det er latterligt. Og så kommer din lillebror selvfølgelig også stille om. Ja, det er sådan, lige når jeg har været en god nede ved der, så kommer der bare en eller anden nu. Bare killstealer farmen, ikke? Eller stealer farm. Det skal der også være plads til, jo. Og jeg fik en ny computer i går, så jeg skal lige vende mig til computeren. Og det er også derfor, I nogle gange ser, at I gå ind Has på, been slain. på den der liste over, hvor mange kills man har fået. Den scoreboard der. Det er fuldstændig meget. Jeg kan da godt hjælpe dig med dit Windows 8. Fint. Lære det, sådan at du kan lære det bedre at kende. Jeg ved ikke hvorfor jeg spiller med den laveste grafik. I realiteten så kan jeg bare spille op på den højeste, altså bare spille, men jeg gider. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan godt lide at det sådan er lidt dårlig grafik. Flash. Jeg får tower nu. Fint. Lækker. Fedt. Det er bare fedt, mand. Bag.
Forstår du, hvad jeg mener? Det var dig, der sagde det. Det var ikke mig. SS. Det er fuldstændig meget. Be careful. Når I ser mine videoer, så kommer jeg altid til at se sådan noget, hvor jeg lige sådan har åbnet counter, og så siger jeg, hej, velkommen til min kanal, og så starter videoen. Det er sådan min form for intro. Jeg ved ikke rigtig hvorfor, men det er sådan det nemmeste, jeg gider til at lave en intro. Og fuck hende, en baggrund og alt muligt. Og fuck ham. Fuck, hun skader lidt den der. Know you're in Ja, begge to skader mig lidt. Hvis jeg havde posten stadig, så ville jeg bare smadre dem sønder sammen. Overvejer virkelig hårdt. Double Fyre også kill. på hovedet. Ja, det er bare fedt. It's all skill. Hvis hun er rigtig dum, ikke? Så jumper hun mig bare lige nu her. Godt, så nu er det også lidt lettere for mig at få Lars til, for nu har jeg lidt flere damage. Lidt flere damage. Lidt flere damage. Hands dirty. Lidt flere damage, det kender vi alle jo. Det var lidt flere damage. Det er bare virkelig pro, ligesom Benji, ikke? Benji, ikke? Han påner alle. Hårdt og kontant uden regning. Ligesom mig. Påner mig. Nu får jeg også den item, jeg skulle have. Nu får jeg faktisk 2 af de items, jeg skulle have. I'm in. Næsten 3, hvis jeg bare havde haft lidt flere G. Men det er lige meget. Prøv at se mine items allerede. Prøv at kigge dem. Det var simpelthen feed og var totally much. Du får bare kills, og det gør jeg jo. Altså, jeg kunne take... That ulti. That ulti. Mit ulti går, det er bare that ulti. Det var sådan... So closed. Jamen, det er jo, så du det der med Fortune, hun satte sit ulti op, fucking lort, og så stoppede hun det lige med det samme. Hallo, det er Miss Fortune, vi snakker om. Ej, okay, det er nok bare hende, der spiller hende, der ikke kan finde ud af. Men... ja, det er lige meget. Jeg synes, det er lige meget. Hvordan kan jeg allerede være i level? Ja, den der højst level. No problem. Halleluja. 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 Skal jeg lige få dobbeltkill der? Skal jeg det? Skal jeg virkelig bare lige tage mig lige, og så bare lige buff? Fuck, jeg rammer der lort med min Got it. Det gider faktisk ikke være med til det der. Heldige svin. Dø. Tror du, jeg gider være med til det der, var? Eller er der faktisk ikke bare... Fuck, den her, det stinker der. Legendary. Hvis Master han er der, så er han så godt som du. Det er han sgu. Nå, lille ven. Kom her. Jeg er allerede legendary. Vi er ikke engang været 10 minutter indgæng. 11 snart. For satan. Skal jeg ikke lige komme og få dobbelt igen? Jo, du har fandme været This way. Det er væk. Ja. Det er ligesom dyr, de skal bare udryddes. Det er mit billede der. Look! I can over to my mouth. Nej, de må ikke få mig! Fuck! Det er godt, mand. Hvad er det, din lille han laver? Det ved jeg ikke. Nu Bare kan noget jeg ikke Prøv lige at holde lidt der. Time to get our Ja, trolig, men han gjorde ikke. Ally has been slain. Køber der bare lige en 24 score og så potions. Fuck om, hvis der er at begynde at søge på en item, så hvis du skriver tons på damage, Ja. så kommer den der, hvad fanden er den hedder? Nej, hvad fanden er den hedder? 24, den kommer. Grund af Preek, han kalder den altid tons of damage. Ham der laver de her No time champion to spotlights. waste. Det er også derfor, der står nede under 24, så står der tons of damage. Ja, det er fucking godt. Der er også, hvis du kigger under Bloodfist, så er han bare Drains, Passive, Attack, Damage and Lifesteal. De hedder alt det, som de egentlig gør. Altså, det er fuldstændig meget. De gør det. Nå, hvis det sådan larmer, når jeg taler, så er det fordi jeg har sådan en blazer, der kører. Jeg ved ikke hvorfor. Gør det ikke? Nej. Det var da bare fedt, mand. Jeg kan godt ikke høre det også. Nej, det... Lydkvaliteten er også anderledes over YouTube. Ja, over Skype. Jeg er lidt handelsmasser lige nu. Siger du det? Nej. Skal jeg ikke lige gå op og tage kassa? Bare sådan for sjov skyld, jeg jumper bare den dag, og jeg gider ikke alt det der andet. Gider det sgu ikke. Gider ikke rigtigt. Forstår du, hvad jeg mener? Fuldstændig meget. Får hende bare. Enemy has been slain. Jeg gider ikke med det. Gider Så er jeg jeg ikke med det.
Nu gider jeg bare ikke være med mere. Altså. Det er ikke Has been slain. han 4-1, mand. Who needs a Ah, men det er jo... Jeg gider ikke at reporte ham, fordi det er sådan lidt synd for ham jo. Så jeg reporter ham ikke sådan, fordi vi alligevel bare vinder. Så det er sådan... Hvis vi tabte, så gjorde jeg det sgu nok, men det gør vi ikke. Fordi så gode er vi jo. Vi kan klare os med en, der feeder. Fuck, så kommer en Finchao lige i røven af mig, da jeg er i gang med at tilbage. Skal jeg lige gå ned og tage ham? Jeg har lige mistet min legendary, så det er fint. agreed. Fuldstændig meget. Og ja, jeg køber Ice Moon Gauntlet, fordi den er alt for OP. De ligger der bare perfekt. Hvor fanden jeg køber Ice Moon Gauntlet, fordi den er alt for OP. Den er god. Så tror han kan flygte, hva'? Enemy has been slain. Godt til blue, godt til blue. Er hun der? Nej. Ja, jo. Hvad er hun? Nej, Ellers, må jeg tage en? what the fuck? Lad mig få en. Ja, sorry. Jamen, det er fint, nok. Jeg havde jo sagt, at jeg gerne This way. Ja, det er også det. Jeg vil gerne have legendary igen. Men det må jeg ikke få for dem der, ikke? Så Rampage. fuck dig. Rampage. Så jeg går til Salon. Nu skal du være helt ærlig, ikke? Jeg er sådan, okay. Ej, okay, klam nok. Fuck det. Klam her. Dem bliver No jeg time to waste. Skal du have en? Ja. Dø. De sidder der bare ikke med til det der. Hvad fanden tror I, jeg er, ikke? Hvem tror lige, du er i? Det gider jeg da bare ikke med til det der. No mercy. I er ikke være med mere. Gider ikke. Nu er det bare ikke sjovt længere. Stå. Det gider jeg da bare ikke med til. No problem. Gøy! Ha! Gøy! Skal du lige slå min... It's all skill. Nice, man. Shut No! Shut down! Jeg når aldrig op på Legendary igen, men det var da fucking sur. An enemy has been Du kan næsten lige slain. hurtigt stå FK på lige 2 sekunder, på grund af, at jeg skal lige finde ind i mit rigtig. Det er fint nok, jeg står bare lige og vinder helt. Du kan bare lige få den her, for jeg kan ikke finde ind i. Shut Du down. kan bare lige Agreed. tage den der, så kan jeg tage din. Du er strong. For strong. Jeg kan godt lide, at jeg nåede lige op på en stopperball, ikke? Og så får jeg shutdown. Fuck, det er noget. No! No, hell no, man. Det er sådan, jeg når lige... Jeg er næsten på vej op til Legendary, og så bliver jeg bare shutdown, og fuck mig noget. Nå. Jeg har sat mig for, jeg må ikke dø en gang til. Okay. Fuck, jeg synes bare, det er sådan helt easy. Over here. Synes du på at kigge på mine score? Der er ikke ret nogen, der er ikke nogen. Ej, okay, jeg vil sige, deres Shen, han spiller sådan okay, og deres Aurelia spiller også okay, det er bare deres master, der var sådan ikke er helst til. Altså, de regler, spiller fandme ikke okay. De spiller okay, så der er en score. Altså, Hvad de fanden spiller laver Singet? Bare, hvordan fanden kan Irelia have en 8-3? Det var derfor, jeg sagde, hun spiller okay. An ally. Hvorfor has tror du, been jeg sagde det? slain. Må jeg godt lige få dem der? Så du ikke, at der var en Xinjiao lige i røven af dig, som står prikket op i røven? An enemy has been slain. This way. An Fuck enemy the has master. been slain. Nu gider jeg da bare ikke en match mere. Det er meget. Ej, det er da bare til grin. KS Ultimate, ej, der er ikke noget, der hedder KS. Det var bare auto, så det gør ikke så meget. Fuldstændig meget. For bare et nyt det. Know your environment. Havde noget, motherfucker. Fuck, hvis jeg lige ikke lignede hende der, fuck, jeg grine. Ja. Slap af. Hvad skal jeg... Jeg vil Mik. Altså, hvis jeg slapper mere, ikke, så skal jeg være i bukserne. Det må jeg nok sige, jeg slapper rimelig meget af lige nu. Så dur det nok ikke, hvis jeg også gør det. Skulle vi lige tage en der under turret? Underground. Whoop, fucking whoop.
Det gør sgu da næste der. Fuck. Nå, nu kommer Master og hele deres party-flokkene. Party rockers in your house tonight. Do you wanna see it? Shake that. Jeg har lige skuffet mig selv, fordi jeg døde faktisk lige. Nej, så hopper hun. Jeg skal lige hurtigt hen og tage blue, og så går jeg. Jeg skal lige have nogle cooldown item. Okay, det lyder som om jeg var virkelig ked af mig at kun gå efter cooldown. Det gør jeg sådan set også, fordi hvis jeg får kun ren cooldown, så ender det bare med, at jeg hele tiden kan bruge mit W, og så bare smadre dem totalt. Bare fedt man spag. Ice Tiger, og man spiller LOL, så vinder man bare helt lortet. Det har jeg beviser på. Nej, så one-hitter de der ulve der, og så skyder mit Q, jeg ikke troede, jeg one-hitter dem. Oh my god. Oh my god. Jeg gider det faktisk ikke mere. Gider dig ikke mere? Ja. Jeg har fået nok. Jeg spiller kun LOL. Ej, det er så løgn, fordi jeg spiller også counter. Nu lyver jeg. Jeg har det. Ej, det gauntlet to me. At nu jeg skal bare blive væk. Bare blive LOL. Nej. Nice. Come at me, bro. Come at me. What's up? Skær det nok, det er på den måde. Jeg har lige fyldt med til hurtigt. Det kan nemlig også søs. Er du klar? Nej, jeg er der. Know your environment. Nej, men det er jeg. Okay, er du klar? 3, 2... 1. Nej, Nu. 3, 2... Fuck det dig. Nej, det gør ikke noget. Og ja, altså... Hvis I vil, så må I godt blame mig for. Fordi at jeg kan virkelig ikke... LOL. Nå, men vi ses YouTube. Ja, det var en fed kamp. Ja, det var det sgu.